Hvad var det, der stank sådan der? Stank bare. Stank er lort. Nå, det er jo fordi du er derinde. Åh! Lukas, er det ikke rigtigt? Han er altså ikke. Nå, men han er her jo ikke lige nu. Han træner. It's pumping, ja. Jeg tog også lige noget på hver arm, lige med den der. Den var 3 med de der kugler, de der dimser, som giver vægten. Du kan godt Plus stangen. Du kan godt lide store kugler. Nej, jeg kan lide noget andet. Store kasser. Nej, det kan jeg jo. Ej, hvor store skal de sgu heller ikke være. Nej, det skal ikke være Altså Kessler, det er sgu for meget. Ja, enig. Synes du ikke? Hvad? Altså Kessler er for meget. Åh, du er sindssygt uden. Jo! Det er bare... du kan ikke sige det store kasser. Det er bare store, ekstremt store, superdyrkede meloner. Og jeg har fundet sådan en gående, sådan et træ, der går. Et træ eller træ, der går. Et træ. Nå, sådan et træ. Ja, sådan et træ. Ja, træ. Okay. Nej, fuck. Hvad så? Det er bare fordi, jeg er i gang med at nakke sådan en fucking træ. Og det skader fucking meget. Og det skub. Og det skub. Og det skub. Det skub fucking meget. Det skub fucking meget. Det skub fucking meget. Det skub fucking meget. Fucking meget. Fucking meget. Fucking meget. Fucking meget. Det skub fuck. Det skub fuck. Det skub fuck. Det skub fuck. Det skub fucking meget. Det skub fucking meget. Det skub fuck. Det skub fuck. Det skub fuck. Det skub fucking meget. Lad du egentlig mærke til, hvordan jeg så ud? Kunne du lide, hvordan jeg så ud? Nej, ikke rigtigt. Hvad? Hvad sagde du?